Hej, mit navn er Marie-Louise Pollmann-Larsen, og jeg er projektleder på DTU Skylab. Hver semester inviterer jeg studerende fra alle højere uddannelser til innovationskonkurrencen ved navn Open Innovation X. Ved den seneste konkurrence blev førstepræmien på 30.000 kroner vundet af en gruppe studerende, som har udviklet det her plaster, der skal sidde her på underarmen og måle bevægelsesmønstre hos personer med Parkinsons sygdom. Kom med til High Tech Summit og hør, hvordan du kan deltage som studerende, forsker, organisation eller virksomhed, og om temaet, der til efteråret omhandler de 17 globale verdensmål for en bæredygtig fremtid.